Velkommen til kulturminister Marianne Jelved. Meget glad fordi, at du vil aflægge et besøg og tale og gå i debat. Jeg har en lille ting, inden vi når så langt. Det er sådan, at Danmarks Biblioteksforening har en fond, som sidste år blev slået sammen med en anden fond, er Lysholt Hansens Biblioteksfond, hvis formål det er at uddele en pris til en institution eller enkeltperson, der har ydet en bemærkelsesværdig indsats for dansk biblioteksvæsen. Og til prismodtageren er der skabt en figur af Kjell Moseholm, en eventyrfigur. Jeg har den her. Jeg vil godt forklare, bare kort, der sidder en dreng på ryggen af en mand, der har vinger, og der sejler i en båd, og benene stritter ud, og der er rulleskøjter. Det er en eventyrfigur, men den er meget smuk, tæt på, men måske knap på afstand. Denne figur vil jeg gerne overrække kulturminister Marianne Jelved for hendes initiativ med Danmark Læser, som hun lancerede på Danmarks Biblioteksforenings årsmøde sidste år, og som ikke kun er en særlig bemærkelsesværdig indsats for dansk biblioteksvæsen, men for hele Danmark og den demokratiske samtale. Hun skrev således i kronikken i Politiken: "Dansk litteratur er med til at binde os sammen som nation. Vi bruger den til at forstå os selv og Danmark lige nu. Litteraturen giver plads til eftertænksomhed, nærvær og indlevelse, og den åbner for livsnerven i vores demokrati, samtale og dialog. Derfor er det vigtigt at styrke læsningen i Danmark, og derfor lancerer jeg nu kampagnen, som jeg kalder Danmark Læser." Tusind tak, kære Marianne Jelved. Vi er glade for at overrække dig prisen, og vi er glade for, at du vil modtage den, og det er din personlige. Det vil sige, du må gerne tage den med hjem, bør ikke stille den i Kulturministeriet, og glæde dig over den. Vil du komme herop, Marianne, så vil jeg... Tusind tak. Hvor er den smuk. Den er meget, meget sød og smuk. Tusind tak. Det er sådan en situation, hvor det er lidt svært at holde tårerne på plads. Det skal jeg lige komme over, det der. Den får lov at stå lidt inde på mit kontor. Så alle, der kommer, kan spørge, hvad det er. Kære alle sammen, mange tak for invitationen til at komme her i dag og tale. Jeg glæder mig rigtig meget til det. For Danmarks Biblioteksforenings årsmøde er en meget god anledning til at mødes og tale med både fagfolk og politikere, der er ansvar for at udvikle bibliotekerne. Og jeg synes, det er et fantastisk flot program, I har lavet. Og jeg kan rigtig godt lide, når der står biblioteket rammen om samtalen, og hvordan vi sammen kan styrke bibliotekerne og kulturens betydning for udviklingen af velfærdssamfundet. Det er sådan set den dagsorden, jeg selv prøver at forfølge, og derfor bliver jeg rigtig glad over at se, at I har det tema på. Så I har kredset om samtalen og møde mellem mennesker og borgere, om bibliotekernes betydning som rammen om samtalen, om alt det, bibliotekerne kan tilbyde som kulturinstitution. Det handler også om bibliotekernes betydning for vores demokrati. Demokrati kræver dialog og forståelse for andres synspunkter, og det lyder jo i virkeligheden lige til, jeg nær sagt lige ud af landevejen, men det er ikke desto mindre noget, der kan være svært. Ikke mindst som politiker. For det hænder jo, at man kommer til kort med sine argumenter og må give andre ret, selvom man faktisk var uenig til at begynde med. Men man må jo også indgå i kompromiser og finde frem til en form for konsensus,
fordi vi skal holde sammen i et fællesskab for at udvikle Danmark og de kulturinstitutioner, vi prioriterer højt. Og det kræver faktisk, at vi har en vis fælles grundenighed om, hvad det er for et samfund, vi gerne vil have, og hvordan vi forstår Danmark som samfund. Vi har jo en fælles kultur, og dermed forståelse af civilsamfundet og civilsamfundets mangfoldighed igennem foreningsliv og mange andre fællesskaber. Vi ved, hvad det vil sige at være sammen i et fællesskab, hvor vi har ansvar og hvor vi forpligter os. Og vi ved, at det, vi bygger på, det har altid været et oplyst folk, oplyste borgere. Og det er jo her, I spiller en meget, meget stor rolle på alle landets biblioteker, der er frit tilgængelig for os alle sammen. Det er jo en generositet, man virkelig skal tænke over en gang imellem. Og al den oplysning, som I kan formidle, står på hylderne. Den findes digitalt. Den kan opleves, når biblioteket indbyder til debat, oplæsning, filmforvisninger og meget, meget andet. Og hvis vi når til, at vi kan sætte os ind i hinandens liv og synspunkter, så har vi gode muligheder for at finde løsninger sammen på fælles udfordringer, både i civilsamfundet og i det politiske demokrati. Og her spiller bibliotekerne en enorm betydning som kilde til oplysning, og som kilde til at opleve kunst og kultur, og som rum for mødested og dialog og meningernes brydninger. Georgios Skouros, jeg ved ikke, om det er rigtigt udtalt, men han er bibliotekar ved Vollsmose Bibliotek, og han udtrykte det faktisk meget præcist i en kronik i Politikken, hvad det er, biblioteker handler om. Han sagde, eller skrev, på biblioteket fortæller bødlen og offret, vismanden og klovnen, romantikeren og kynikeren, hver sin historie. Mein Kampf, lige i nærheden af Anne Franks dagbog, Karl Marx, lige før Adam Smith, Yahya Hassan, et par bogstaver til venstre fra Johannes V. Jensen, Bibelen, få centimeter fra Koranen, Trykkefrihedsselskabets udgivelser tæt på Hizb ut-Tahrirs skrifter. Det er ikke som bogregionen derhjemme, som bevidst eller ej, vidner om din egen smag, dine interesser, din beskæftigelse. Biblioteket handler ikke om, hvad du holder af. Det handler om, hvad du holder ud. Den sidste sætning vil jeg ændre lidt. Biblioteket handler ikke kun om, hvad du holder af. Det handler også om, hvad du skal holde ud. Men det skal ikke skille os ad, for det er jo meget klogt sagt, skrevet af bibliotekaren for Vollsmose Bibliotek, som jo står i en af Danmarks udfordringsområder, man så må sige, og skal få civilsamfundet til at rumme mere, end vi har været vant til igennem vores historie. En kvalificeret mening er noget, man danner sig, ligesom man dannes som menneske. Og jeg har en favorit i de her år, der har talt om dannelse, den tyske professor i pædagogik, Dietrich Benner. Han definerer dannelse som udtryk for menneskets søgen efter mening, i modsætning til en bevidstløs accept af allerede bestemte normer. Og dannelse er jo en vedvarende, livslang, individuel proces, og den foregår i dialog i mødet med andre. Og derfor er det vigtigt, at vi har fællesskaber, og derfor er det vigtigt, at biblioteker, at de også ser jer selv, som det sted, hvor fællesskab mødes og skabes, hvor det er muligt at diskutere, hvad meningen med livet, med tilværelsen er. Det finder vi også i foreningslivet, inden for kunsten og kulturen. Og bibliotekerne er selv en del af og understøtter på samme tid de her fællesskaber. Både det fysiske og det digitale bibliotek kan understøtte oplysning, dannelse, læring og fællesskab. Og biblioteket skal kunne rumme både det fysiske og det digitale tilbud. Det skal rumme både det lette og det svære. Og så kom jeg i tanke om en hændelse for et år siden, marts måned, hvor der var møde i Kulturministeriets store mødesal, Bumholtsalen, som den hedder, med litteraturens interessenter. Og der sad også repræsentanter fra forfatterforeningerne. Og den ene af de repræsentanter sagde som eksempel
i sin argumentation over for mig, at bibliotekerne ikke varetog deres opgave, som de burde. Hun henviste til Jes Ørnsbos nylig udkomne, på det tidspunkt nylig udkomne bog, der hed Udvalgte digte 1952-2012. Den var hun sikker på, at jeg ikke ville kunne finde på noget bibliotek. Den var ikke engang blevet anmeldt nogen steder. Og jeg svarede frisk og frimodet tilbage, at næste bibliotek, jeg kom på, der skulle jeg nok spørge efter den, og der var jeg sikker på, at den ville være. Og jeg tænkte lynhurtigt, at det måtte være mit eget bibliotek i Lyngby. Men det blev det ikke. Det næste bibliotek, det var et lille bitte bibliotek i Nørreager, i Rebild Kommune, Nørreager, en lille by. De har fået et nyt medborgerhus, og i et hjørne af det medborgerhus var der indrettet et bibliotek. Altså i en fjerdedel af medborgerhuset. Så lille var det heller ikke, men... Og der var også borgerservice derinde. Og da vi stod derinde, så kom jeg jo tanke om det med Jes Ørnsbos digte, så jeg sagde, må jeg lige bede om Jes Ørnsbos nylige digtsamling, digte fra 1952 til 2012. Et øjeblik, sagde bibliotekaren, og gik hen til hylden og trak bogen ud. Sådan. Og selvom den ikke har stået der, så ville Nørreager Bibliotek lynhurtigt have reserveret den til mig, eller få den bragt fra et andet bibliotek. Og det var den fantastiske virkelighed, som har været med til at skabe det samfund, som vi er i dag. Bibliotekerne har, som Det Kongelige Teater, som Danmarks Radio, som TV2 og som TV2-regionerne, en public service-forpligtelse. Og det har jeg tænkt mig at sige lidt oftere, når jeg kan komme til det. For jeg mener faktisk, det er rigtigt. Og for at I kan sætte jer ind i, hvorfor jeg siger det, så beretter jeg lidt om, hvad der står i Danmarks Radios, eller lov om radio- og fjernsynsvirksomhed, paragraf 10, om public service. Og det, jeg nævner her, det er virkelig også sådan, som jeg opfatter bibliotekernes udfordringer, og det, vi som borgere og som politikere har lov til at forvente os. Der står gennem radio, tv og internettet eller lignende, og nu kan man have sat det med, i bibliotekerne skal der være et bredt udbud af programmer og tjenester, vi kan sige materialer og tjenester, omfattende nyhedsformidling, oplysning, undervisning, kunst, underholdning. Man skal tilstræbe kvalitet, alsidighed, mangfoldighed, og man skal sikre informations- og ytringsfriheden, sagligheden og upartiskheden. Og der kan man oversætte upartiskheden til ensidighed. Altså man skal være imod ensidigheden. Sikre, at der er en alsidighed. Og der skal være mulighed for at sætte sig ind i debat og samfundsinformation, og man skal lægge vægt på dansk sprog og kultur, som reflekterer mangfoldigheden og kulturinteresser i samfundet. Det er sådan set en rigtig, rigtig vigtig dagsorden og udfordring og opgave at tage på sig i et biblioteksregi. Et af de meget vigtige og måske vigtigste fællesskaber, som biblioteket giver rum for, er fællesskab omkring bøger og læsning. Og bogen er jo stadigvæk en af de vigtigste grunde til, at mennesker i alle aldre og med mit forskellige baggrund kommer på biblioteket. Det viser undersøgelser, som Tænketanken Fremtidens Biblioteker har fået udarbejdet. Og litteraturen giver plads til eftertænksomhed, nærvær, indlevelse og den åbne, og åbner for samtale og dialog, og litteraturen sætter eksistentielle temaer på spidsen, giver os lov til at spejle os selv i andres liv. Litteratur er dannende i bredeste forstand, når den bearbejdes i dialog med andre. Det møde, man kan afklare sig selv, når man diskuterer en bog, man har læst, reflekterer og opdager nye sammenhænge og forståelser. Og så ved jeg godt, at det kan være svært mange gange, eftersom vi kan se helt nøgternt, at udgifterne til bibliotekerne siden 2006 er faldet med 20%. Og så spørger jeg mig selv, hvordan kan det være, at bibliotekerne stadigvæk, til trods for dette, kan agere så stærkt og målrettet for at styrke, være med til at styrke civilsamfundet. Og jeg tror, der ligger følgende forklaring i det.
Og det er, som jeg observerer verden, og ikke noget, jeg har læst et eller andet klogt sted. At i virkeligheden er hele identiteten i bibliotekssektoren præget af at være civilsamfundets mødested. Og det sted, hvor man faktisk kan give borgerne mulighed for at udvikle sig til medborgere i civilsamfundet, i et stærkt civilsamfund. Og den identitet har I formået at beholde, til trods for alle de omstillinger, som har været umådelige og store igennem de senere år. Og derfor er I også kilden til, at vi kan blive ved med at regne med, at civilsamfundet har en chance for at vokse så stærkt igen, selvom vi lever i en digital verden, der forandrer rigtig meget for rigtig mange mennesker og gør dem usikre på, hvordan verden skal udvikle sig, og hvordan de selv skal kunne agere i en verden, der bliver mere og mere anderledes, end den, de var vant til på et tidspunkt. Nu taler jeg ikke kun om min egen generation, men også dem, der er lidt yngre end mig, selvom børnene måske spiller en helt anden melodi. Men i hvert fald er civilsamfundet som sådan afgørende for, at vi kan have et levende demokrati med tillid til hinanden og til sig selv, at man også skal kunne håndtere fremtiden. Og det er der, I spiller ind som institution, som en meget central lokal institution. Og i den sammenhæng er det selvfølgelig også utrolig vigtigt at styrke læsningen i Danmark. Og derfor er jeg rigtig glad for, at 48 kommuner har lavet meget gedigende og meget indholdsmættede forslag til, hvordan de kunne blive en af modelkommunerne og kunne være med til at løfte opgaven for at løfte læsningen i Danmark. Og jeg vil meget gerne af hjertet sige tak for jeres kæmpe initiativer i bibliotekssektoren, fordi jeg kan fornemme, at det her de første skridt er taget, når en kommune laver model, bliver til modelkommune og ansøger om at blive det. Så der er rigtig mange biblioteker ved siden af, som også har lagt ansøgninger ind. Og I ved, at dommerkomiteen har udpeget 12, og det bliver rigtig spændende at følge dem. Men jeg håber, at vi ved siden af det også vil være i stand til at tilgodese ansøgninger, som går på nogle andre ledere på tværs af kommuner, inden for enkelte sektorer osv., så vi kan få det til at brede sig endnu mere. Det er en kampagne, som er beregnet til at vare i 4 år, og derfor håber jeg også, at der bliver muligt for mange af jer at blive involveret undervejs. Et af hovedformålene med Danmark Læser er, som I ved, at få flere til at læse litteratur. Oplevelsen af kunst og kultur bør allerede grundfæstes i den tidlige barndom, og jeg arbejder lige i øjeblikket på en strategi, som skal være med til at sikre, at børn og unge helt målrettet møder kunst og kultur i deres opvækst. Den vil komme i løbet af foråret, og jeg håber, at I også kan bidrage til, at den bliver bakket op. Og så føler jeg også trang til at lige at nævne her, fordi jeg mødtes med en af de, der sørger for, at der er rigtig meget litteratur, der bliver udgivet. En af dem, der agerer på Gyldendal, som var med til at sætte en dagsorden for nøjagtigt et år siden, hvor det hed, at aldrig har bogen været så trængt. Og der blev holdt et stort møde igen i Kulturministeriets største mødesal, Bomholdsalen, hvor der var repræsentanter for bogens interessenter, og vi var ikke enige om ret meget, og hele kulturudvalget var der i øvrigt også. Det er nu afstedkommet, at vi netop i disse dage er ved at nedsætte det, vi kalder et litteraturpanel, som består af fagfolk, der har forstand på statistik og på rigtig mange ting omkring litteratur og bogen. Og så er der en følgegruppe, som består af de interessenter, vi plejer at betragte som interessenterne omkring bogen. Og det er jo meningen, at vi nu skal få et bedre grundlag til at følge, hvad der sker med dansk litteratur, og hvordan den bliver brugt, og hvad det er for noget, der bliver udgivet osv. Apropos diskussionen om smalle og brede litteraturbøger osv. osv. Det, der samtidig er interessant, det er, at samme forlag, som jeg talte med, kom til at fortælle mig, at året 2013 var et af de 3 bedste år for det pågældende forlag, som åbnede engang i 1700-tallet. Det synes jeg er interessant. Og det siger jo noget om, at så nemt er det heller ikke at have et ordentligt grundlag for at udtale sig om ting og sager. Og det er jo også noget, vi kan lære noget af.
Og derfor er det vigtigt, at vi finder ud af at få bedre informationer om det, vi gerne vil vide noget om. Bibliotekerne handler også om undervisning og læring, eller uddannelse og læring. Og nu er skolerne ved at planlægge det første år, om man så må sige, det første skoleår, der kommer efter sommerferien, med en ny skolereform. Og her bliver der mulighed for, at biblioteker og skoler kan gentænke deres samarbejde, og det foregår allerede rigtig mange steder. Og vi ved, at børnebibliotekerne har været rigtig dygtige til at styrke børns lyst og evne til at læse. Og vi ved også, at bibliotekarerne er uddannet til at finde de bøger, som vi ikke selv kender endnu, men som er de helt rigtige for os lige nu. Og derfor er det oplagt at skabe tættere samarbejde omkring det, der er skolereform. Det, der i skolereformsprog kaldes den understøttende undervisning i skolen, men det kan også være i andre sammenhænge. For tiden er på mange måder modnet til et tættere samarbejde. Der har været eksperimenter rundt omkring om fælles folke- og skolebiblioteker, herunder ledelsen af dem, og der er en ny bekendtgørelse på vej. Og jeg indrømmer, her står der jo en person på talerstolen, som også er lærer. Og jeg har været indædt imod, at skolebibliotekerne, eller servicecentrene, mediecentrene, hvad de nu er blevet kaldt, skulle slås sammen eller på nogen måde være en del af et folkebibliotek. Men jeg er blevet omvendt. Og det blev jeg faktisk på en meget elegant måde, fordi mine partifæller i den nordlige del af Nordsjælland, Gribskov Kommune, havde bedt mig om at komme op og se deres nye bibliotek, som netop var en fusion mellem skolebiblioteket og folkebiblioteket. Og de havde fastholdt de to fagligheder på det samme sted, i det samme hus. Og det havde mange gange deres faglige kompetencer og muligheder for at drive godt biblioteksvæsen for alle borgere. Og det gav en helt særlig stemning, at bibliotekshuset, biblioteket som sådan, sad der jo pensionister og læste aviser, mens børn gik rundt og lavede projekter under vejledning af en bibliotekar, som jeg ikke vidste, om var en skolebibliotekar eller en folkebibliotekar. Men de kunne bare forøge deres viden og deres faglighed ved at samarbejde. Så det var enormt inspirerende og lærerigt at se, hvordan faglighederne kan øge den samlede mulighed for at løfte opgaven. Så er bibliotekerne også gode til at arbejde sammen og dele viden med hinanden. Og det nyeste nationale samarbejde er Danskernes Digitale Bibliotek, DDB. Alle de der forkortelser, det er virkelig noget, man skal huske, hvordan man skal finde ud af at huske. Og på bibliotekernes vegne, så skal DDB sørge for at skabe en række tilbud på en fleksibel og effektiv måde, der formidler digitale materialer til borgerne. Det har også været sådan lidt forbeholden overfor, lige da jeg hørte om det første gang. For jeg tænkte, nu vil de flytte alle de fysiske bøger væk fra bibliotekerne og lave det hele digitalt. Det havde de ikke sagt, men mistanken den lå jo bag i nakken på mig. Men i virkeligheden så er det jo fantastisk klogt set. For nogen, der har stærkt meget kraft, må initiere, skabe løsninger på, hvordan vi indretter bibliotekerne frem efter. For der er en digitalisering, som ikke er til at lukke øjnene for, at vi heller ikke skal, fordi der giver en masse muligheder. Men det er samtidig en periode, hvor det er rigtig svært for alle omkring de digitale materialer at finde ud af, hvordan man håndterer det. Og hvordan ophavsretshaverne får den betaling, som er rimelig at give dem, osv. Og det er typisk for alle sektorer i danske samfund, de står over for den samme type problemstillinger. Finde nye forretningsmodeller, kalder man det nogle gange. Så derfor kan jeg godt se, at det er rigtig klogt, at DDB er sat i gang, og at den rummer kommunerne i Danmark, fordi det er en tilpas stor og vigtig spiller i forhold til de andre interessenter, man skal finde løsninger med. Så det er faktisk også rigtig godt set. Og det er sådan nogle oplevelser og erkendelser, der gør, at man kan være mere og mere tryg i egenskab af kulturminister, når man ser bibliotekernes fremtid, at der er nogen, som er i stand til at tage hånd om den udvikling, som skal varetages og finde den rigtige vej. Så det vil jeg gerne kvittere for.
Så skal jeg til at runde af. Og der er 93% af bibliotekernes brugere, der ifølge Danmarks Biblioteksforeningens nye undersøgelse er tilfreds med deres bibliotek. Det er jo faktisk ret højt rate. Tænk, hvis der også er mange vælgere, der er tilfreds med deres parti, så vil verden se lidt lysere ud. For nogen i hvert fald. Men her er der altså 93% af brugerne af bibliotekerne, der er tilfredse med deres bibliotek. Og det skyldes jo klart den service, de får, og et personale, som er åbent og imødekommende. Og dermed også er i stand til at gennemføre en samtale med borgeren på en måde, som gør, at bibliotekaren kan lytte til, hvad det egentlig er for udfordringer eller materialer eller temaer, som den pågældende borger måske vil foretrække. Og det vil sige, at er i stand til at formidle det, der også er de andre muligheder, som man ikke lige får øje på, men samme som bruger biblioteket. Så det er en meget, meget vigtig egenskab og en meget vigtig opgave at fastholde som det centrale for, eller et af de centrale opgaver for bibliotekerne. Formidlingsopgaven. Og når jeg siger det i øvrigt til forlæg og så videre, så bliver de også lidt mere rolige i ansigtet, fordi de ved, at den formidling er med til at nuancere brugernes, bibliotekernes eller biblioteksbrugernes måde at se litteratur på, og i virkeligheden også er med til at skabe nye læsevaner og flytte borgeren til andre temaer end krimi-genren måske. Og så vil jeg lige sige, at der er rigtig mange former for krimi-genre. En af dem, som jeg stadigvæk ikke har fundet ud af, hvem morderen er, det er Profeterne i Evighedsfjorden. Så den må jeg nødt til at læse endnu en gang. Og det vil så være tredje gang. Det kan være, at jeg skal finde en læsegruppe. Hvis jeg nu skal slutte, skal uddrage essensen af, hvad jeg her har sagt, så kunne jeg citere en amerikansk journalist og tv-reporter, Walter Cronkite, tror jeg, han må udtales. Han har sagt, hvad bibliotekerne end koster, er prisen billig i sammenligning med en ignorant nation. Den er meget god. Og det er sådan set et feltråb til mine politiske kolleger her i salen, som jo er dem, der har ansvar for bibliotekernes situation lokalt. At alternativ til bibliotekerne, det er en ignorant nation. Jeg ved godt, hvad jeg vælger. Biblioteksområdet er en del af det kommunale selvstyre, så udfoldelsen af de enkelte kommuners biblioteker er selvfølgelig forskellig, og afspejler også den demokratiske debat, og sådan skal det være. Men hvis biblioteket skal give mening og leve op til sin public service opgave, at være for alle borgere, små som store, så vi får oplyste borgere, så kan vi ikke nøjes med hvad som helst. Og derfor vil jeg opfordre alle politikere til at træffe beslutninger på et godt og oplyst grundlag, og jeg håber, at jeg kan blive ved med at bidrage til den prioritering, som er afgørende for vores demokrati, og som er afgørende for, meningen med biblioteket bliver synlig for alle. Og det skal det være. Tak for ordet.